Løjsefolken. Velkommen til Gustav Walker. Jeg vil spille lidt fodbold i dag. Jeg har lagt en video ud, hvor jeg spiller fodbold, men det her bliver noget andet. Jeg har fået sat mine mål op. Det er meget små mål, men de er gode at bruge. Så ses lige lidt. Hej. Hej igen. Nu vil jeg gerne skyde på mål. Ja, det er ikke så langt væk, men det er værd. Rammer man ikke? Rammer man. Så jeg tager lige bolden tilbage, så kommer jeg tilbage. Nu har jeg så tilbage igen. Ja, nu er jeg skyde. Den ramte ikke. Ui, overlæg. Jeg er tilbage igen. Nu er jeg sådan der. Overlægger ind. Overlægger en gang til. Sygt nok. Så det bolden på plads igen. Hej. Det her, det bliver det sidste skud på mål, og håber jeg kan ramme. Ja, overlægger ind igen. What the fuck, jeg rammer hele tiden overlægger ind. Så håber jeg vil give den et like. Den der tommeltot der. Hvis I ikke har subscribet mig før, så må jeg meget gerne gøre det. Så hej. Ja, så vil jeg sige rigtig farvel. Håber I vil give den et like. Måske 2. Det kan man ikke, så det glemmer I bare lige. Men håber jeg vil kunne lide den. Hej.